Prøv lige at tage en forhold, mens jeg filmer. Tag nu en forhold. Jeg filmer. Bare lige for humorens skyld. Hallo, det er et trægulv, det kan vaskes af. Kom nu. Nej, det er ikke behandlet. Nej, det er lige mig i dag. Det kan være svært, men det er fint. Det er lige mig, jeg filmer. Det der aflåst side der. Du kan ikke tage aflåst side der med sig rev. Tag nu den der. Tag nu en forhold. Nej, det er ikke mig. Nej, det er ikke mig. Det er mig, der filmer. Læs Kom nu, tag en. Tag en for mig. Hallo, det der, det er... Så, kom nu. Kom nu. Carsten, du er nødt til at skrive lidt ned med den der. Må jeg se dig i hovedet? Pik. Ja. Ja, når du går lige ned med den der. Kom til verden, men den er fylder ikke noget. Der er lige en lille en mere. Jeg kan ikke det der, jeg kan stoppe det, mand. Hvad er det her med? Kom over. Skal vi huske at skaffe dig en halv time morgen? Kom over. Det er bare så fint på, Kom over. Kom over. Ej, han skal jo skåle ned med flødeskum. Kan du levere det, skal du ikke? Ej, det står der ikke mere til den bil. Nej, ikke andet, det smager dårligt. Så var du lige på her. Slik, jeg hans vil have gum. Han vil have gum. Han vil have mere. Det er en god film, jo. Så nu ikke godt, nu ikke. Du. Vi skal gøre det tør. Så er der musik, den skål der. Kom nu. Det er det sidste. Det er det sidste. Det er blodskål. Ej. Kom nu. Hvor er det hold. Godt. Og så har du det skidt, eller hvad? Eller var det en grøntsager, du æder, men det kan man sgu da ikke få det dårligt. Ja, prøv lige at holde. Det er for galt. Det er helt stort,